Hej og velkommen til den her video. Jeg har en lille nyhed og en lille review af den nye Bone Collector stang fra Skjold Gear. Bone Collectoren er en 11,5 fod stang og tiltænkt til bombardefiskeri, men den kan selvfølgelig også bruges ved kysten og fjorden eller ved åen. Den kommer i sådan en fin stangpose her. Stangen den er 4-delt, og det gør selvfølgelig også, at den ikke fylder så meget, når den egentlig er pakket sammen. Det er en forholdsvis stiv klinge, men alligevel en sensitiv tip, synes jeg. Og det gør så også, at selv langt ude i kastet mærker man det mindste, og man faktisk også kan få groet fisken. Klingen den er bygget op som en progressiv klinge, og nu hvor kastevægten den hedder 8-32 gram, så betyder det faktisk, at jo tungere avn eller bombarde du fisker med, jo dybere arbejde nede i klingen, når man egentlig kaster med stangen. Men efter et kast, så er det ikke fordi stangspidsen står og blæver, men den faktisk kommer så hurtigt, eller recover hurtigt, som man kalder det. Og det betyder faktisk, at man får et langt bedre kast i sidste ende, og faktisk får lidt mere længde på. Og i den tid, jeg nu har fisket og testet den, så har jeg fisket med et størrelse 2500 hjul, påspolet med en 0,10 mm fletline. Og det har spillet rigtig fint for mig. Men jeg synes faktisk, det er en utrolig lækker stang at bruge til det her bombardefiskeri. Men nu skal det så også nævnes, at materialerne og klingen er helt i top. Og stangen faktisk kommer til at koste de 2.000 kroner ude i butikkerne. Og nu har jeg fisket med det et stykke tid, og selvom stangen egentlig er, eller klingen faktisk er noget stivere end normalvis, så er den stadigvæk rigtig sjov at fight fisk på. Men jeg ved også, at stangen den har været lang tid undervejs. Der har selvfølgelig været corona, og jeg ved, at der har været nogle rettelser på stangen. Og det fortæller mig bare, at Skjold Gear ikke bare vil sætte en stang ud på markedet for at sætte den ud, men at der er tænkt over tingene. De gerne vil have, at stangen spiller max med det samme. Så lige et par bonustips her til slut, når jeg fisker det her bombardefiskeri. Når man fisker det her bombardefiskeri, så skal man bruge et bombardeflåd. Og det sidder direkte på min hovedline her, der har glidende gang. Så har jeg en gummiperle ned til min svivl. Og så har jeg lige så langt forfang, som stangen egentlig er. Og helt ned for enden, der har jeg en lille trækrog. Og mellem min krog og min bombarde, der har jeg et lille splithavl. Og det her splithavl, nu har jeg den cirka 40 cm ned til min powerbait. Og det betyder faktisk, at jo længere ned jeg sætter den ned til min powerbait, jo dybere fisker jeg. Så hvis nu jeg rykker mit splithavl længere op mod mit bombardeflåd, jo højere fisker jeg faktisk med mit powerbait. Det man kan fiske efter et bombardeflåd, det er selvfølgelig det vi alle sammen kender til. Det er jo selvfølgelig powerbait. Men en anden ting man også kan fiske efter et bombardeflåd, det er selvfølgelig gummiavn. Et mikroblink. Det her det er jo så for eksempel fidusen. Man kan også bruge fluer, men så er der selvfølgelig også de her gennemløber, som der er lavet som mikro gennemløber. Og det kunne for eksempel være Præsten Mikro eller Twister Mini. Ellers så vil jeg slutte af med at sige tak fordi I nu kiggede med, og indtil næste gang, så knækker brik derud. Der er en masse øer her. Prøv lige igen. Til det her bombardefiskeri, der, jeg skal huske at kigge ind i linsen.